Nå, hvad skal vi lave? Og så vil jeg ikke. Jeg vil gerne brænde krabber. Det vil jeg også. Jeg synes, det er så sjovt. Det er det også. Jeg må ikke også svømme. Ja, men det jeg kan vil vi godt. Skal vi også komme ud og sejle i en gummibåd? Det er så sjovt. Det kan vi prøve dernede i det der skur. Kan I ikke huske det dernede ved havnen? Jo, det kan jeg også godt huske. Der kan man lege, men jeg tror, jeg tænker på, at vi kan gøre det sammen med mor. Mor, hun er Jeg glæder mig til at se mormor og morfar igen. Hey, vores bil stopper. Hvad er der i vejen? Nej, fungerer bilen? Hey, se, der er den gående. Nå, jeg skal også rigtigt. Måske kan han hjælpe os? Nå ja. Han har ikke noget med i hånden. Det er sikkert noget med... Jeg tror, det er nøgle. Det er nøgle. Det er nøgleåbner. Nej, det er ikke en kniv. Det er en kniv. Det er det. Jo, det er en kniv. Det er en kniv. Nej, vi skal... Jo, det er en kniv. Vi skal vel køre.